Når du skal oprette en Facebook-side til din virksomhed, så er du logget ind på Facebook. Jeg er på Elitewebs side lige nu, men det er ligegyldigt, hvor du er, så længe du har adgang til den lille pil, du ser heroppe. Og så går du simpelthen ned, der er sådan en, der hedder opret side, den går du ned og trykker på. Og når du skal oprette en side, så er det mest relevante, det er nok en af dem heroppe. For eksempel hvis du har et produkt, du vil sælge, møbler for eksempel, eller kontorartikler eller sådan noget. Eller du har en lokal virksomhed, som en købmandshandel eller en bar, eller hvad det nu måtte være. Jeg opretter en side til Eliteweb, og jeg siger så lige, det er en, nu skal vi se, hvor den er henne, det er en konsulentvirksomhed. Og så skriver jeg simpelthen bare det navn, som virksomheden skal hedde på Facebook. Jeg skriver Eliteweb Danmark. Og så test, fordi vi lige allerede har en side nu. Og så trykker jeg simpelthen bare, kom i gang. Og så håber vi så lige, at den sådan der. Og så har du egentlig oprettet en side nu. Det der så er vigtigt, det er, at du går ind og får udfyldt alle de her ting, der er hernede, altså med website og altså en lille historie omkring hvem du er som virksomhed og hvad du laver selvfølgelig. Det er også vigtigt, at du lige får tilføjet et profilbillede, så vi kan gøre sådan her. Nu må se. Det har jeg så lige her. Sådan der. Så har Eliteweb fået et profilbillede, lige om lidt i hvert fald. Sådan der, og vi vil også rigtig gerne have et coverbillede. Et coverbillede, det er, du kan jo skifte lige så tit du vil, men coverbilledet, det er meget vigtigt. Det ikke kommer det over 20% tekst, så vil Facebook ikke acceptere det. Men her det kan du bruge som en reklamebanner, også med gode tilbud, eller hvad det nu måtte være. Du kan også, jeg vil lige have, at siden den ikke er offentlig nu, så er det, du går ind i indstillinger og generelt og synligheden for siden. Jeg vil ikke have, at den skal være, for jeg er slet ikke færdig med at lave den nu, så jeg vil ikke have, at den skal være offentlig nu. Så nu er den ikke offentlig, nu kan jeg sidde og arbejde med den i ord og mad, uden at der er nogen, der kommer og ser den. Hvis det er, at du ikke vil være den eneste, der styrer Facebook, så har vi også herinde under indstillinger, der er noget, der hedder sideroller. Og så kan du tilføje en kollega, eller hvem det nu skal være, der også skal have adgang til Facebook-siden. Så indtaster du simpelthen navnet eller en e-mail på den, og hvad det så skal være. Administrator, så har man adgang til alt, og redaktør, så har man adgang til at slå op og sådan noget. Men det kan jeg også læse mere om herinde, om hvad vedkommende skal kunne. Der er også mulighed for, at du kan få sat din Instagram-konto op med den, så man kan se Instagram her på Facebook. Og så er der også for eksempel muligheder for, at man kan tilkoble sit nyhedsbrev, så tilmelding, så man kan tilmelde sig sit nyhedsbrev via Facebook. Der er så mange muligheder. Og hvis det er, at I gerne vil have, at vi hjælper med at oprette en Facebook-side, så kan vi også det. Der er rigtig, rigtig mange muligheder for, hvad man skal kunne på via sin Facebook, og det kan måske virkelig lidt uoverskueligt, men vi vil gerne hjælpe jer, hvis det er, at de har lyst til det. Så kan I bare kontakte os.